Jeg kan ikke fatte, hvordan jeg dengang synes, jeg var fed, fordi jeg var virkelig tynd, altså. Hej smukke mennesker, og velkommen til en video på min kanal. Jeg skal lave en vlog til jer i dag, fordi nu har jeg ligget syg i 9 dage med influenza og mellemørebetændelse. Hvis jeg ligner lidt noget, der er lort, så er det sådan. Mest derfor, også fordi jeg bare gør det i forvejen, så har jeg ikke haft nogen appetit, så jeg har ikke spist så meget. Så jeg ser lidt bleg, og lige meget. Jeg er så træt af at ligge syg, at nu vil jeg lave en vlog. Også fordi vi skal til København i dag. Jeg er ved at blive okay rask igen. Jeg døjer stadig lidt med ørerne og lidt med lungerne og sådan noget. Men jeg tror og håber, jeg er rask nok til at tage til København, men det er fordi, vi skal til brunch. Og den her video er i samarbejde med Chiquelle. Jeg skal lige hurtigt vise jer noget tøj, jeg har fået af dem. Jeg har ikke været så heldig den her gang, fordi det plejer jeg at være sådan ret heldig med det tøj, jeg får. Men jeg har ikke været så heldig den her gang, angående hvordan det sidder på mig. Men jeg vil lige vise det, så jeg kan få det hurtigt overstået. Fordi vi skal køre med sådan en time, og jeg skal lige nå i bad og noget. En af de items, jeg har fået, det er den her oversized tee. Og ja, den er meget oversized, må man sige. Men altså, nu er jeg også kun 1,59 høj, så selvfølgelig er det stort på mig. Og for at være ærlig, så har jeg haft den på lige siden tirsdag, tror jeg. Og det er så søndag i dag. Så jeg har levet i den her, der er også derfor, der måske er nogle pletter på. Jeg glæder mig til at bruge den, altså style den ordentligt med noget, I don't know, med nogle jeans, nogle morgenjeans eller fede bukser. Så har jeg modtaget sådan en sød body her. Jeg har kommet til at vælge en størrelse for stor. Det er meningen, det skal bare være sådan top-agtigt. Nu vil jeg ikke lige prøve den på, fordi den er for stor, og heroppe, der sidder den bare rigtig mærkeligt. Det er smart, fordi der er sådan noget silikone på, så den falder ikke af, når man har den på. Det næste, jeg har modtaget, er den her. Og den er lidt gennemsigtig, så derfor bliver jeg lige nødt til at tage en hudfarve BH på. Så jeg havde ikke forventet, den ville være så stramt. Jeg bestilte den i en small, i stedet for ekstra small, så den måske kunne sidde sådan lidt, ikke så tæt, men den sidder sådan ret tæt, som I kan se. Og så fordi jeg bestilte den i en større, så er den blevet for stor heroppe. Så det ser sådan lidt sjovt ud, fordi den er stram her og meget lys heroppe. Den er meget gennemsigtig, så man skal lige huske at have noget indenunder, fordi hvis man ikke har det, så kan man måske se nipples. Og det vil måske ikke være så godt. Så ja, nu går jeg så videre til den sidste ting. Den sidste ting her, den er meget sød, men problemet er, at det er som om, der er for meget stof. Hvis den sad sådan her, havde det været meget bedre, men den sidder sådan her. Og det er ikke så godt, fordi altså, den er jo sød nok, men den gider bare ikke sidde så der. Det er som om, der er for meget stof, men ellers er den jo meget sød. Hej, det er mig for fremtiden. Jeg skal lige huske at sige, at I kan få 20% rabat ved at bruge koden DILLE20. Og det gælder for 5 dage, fra når videoen er lagt op. Så I kan simpelthen få 20% rabat på det tøj, jeg gerne vil have ved at bruge min kode. Jeg elsker alle sammen så meget. Vi ses. Nyd videoen. Hej. Jeg har lige nøset sådan 5 gange, tror jeg. Hvis I ikke ved, hvad mellemørebetændelse er, så er det de værste smerter, du nogensinde kan have. Det gør bare vildt ondt ind i ørerne, og ens trommehinder, de kan springe sådan når som helst-agtigt. Og jeg har bare haft så meget angst for, at de vil springe. Og jeg har været på penicillin siden tirsdag, og det er søndag i dag. Og det er ikke fordi, det har hjulpet sådan mega meget. Jeg håber bare snart, at det går væk, fordi jeg gider ikke have det her tryk i ørerne mere. Nu tænker jeg egentlig bare, at jeg skal i bad. Jeg har ikke været nede at træne i sådan 9-10 dage. Og jeg synes bare, det er meget rigtigt, fordi jeg vil bare gå derned. Jeg føler mig sådan helt slatten og slap nu, fordi jeg ikke har været dernede i sådan 10 dage. Og så har jeg heller ikke spist så meget, og når jeg har spist, så er det meget sådan is og frugt og sådan noget. Så jeg har slet ikke fået nok kalorier eller noget til at kunne holde mine muskler i gang. Så jeg har nok mistet noget muskelmasse. Så når jeg kommer tilbage i fitness, så kan jeg nok ikke løfte lige så meget. Lige meget, jeg skal nok få det. Jeg skal nok få min muskelmasse stor igen. Men, ja. Nu vil jeg egentlig bare gå i bad, inden klokken bliver for mange. Yes.
ikke rigtig magtet noget i dag, fordi jeg som sagt stadig er syg. Så jeg har bare taget den her sweater på, og så nogle helt almindelige stramme jeans. Så ikke noget crazy basic, som jeg plejer. Men den her, den er faktisk også fra Shaquille. Det er bare nogle måneder siden, jeg fik sponsoreret den, men jeg kan også godt linke den ned i, hvis jeg kan finde den. De her er bare fra H&M. Så ja, det er meget standard. Vi er på vej til København nu, og jeg ligner lort. Jeg elsker sådan nogle her øjenbryn. Det er virkelig blevet min favorit. Men vi skal være der om 2 timer, og så vi har masser af tid, fordi det tager en time. Jeg skal lige bare høre noget musik og få tid til at gå med det. Og nej, jeg har ikke AirPods, fordi jeg er ikke den type, der har AirPods, okay? Så min mave er ikke vant til at spise så meget. Ja, nu skal vi bare sidde sådan snak og Efter enormt mange timer, så er vi endelig kommet hjem. Der har været enormt meget køretur. Grunden til, at klokken er så mange nu, hvor vi kommer hjem, det er fordi, at efter vi har været ude at spise brunch, der var vi hjem hos ham, der havde fødselsdag. Og der var vi så i sådan 2-3 timer og hyggede der. Så da vi skulle hjem, der kørte vi i Candy Megastore på Frederiksberg. Fordi at vi skulle lige ind og se det og sådan noget. Og der fik jeg 2 stykker slik. Og så er vi bare kommet hjem nu. Og der skal vi bare have noget aftensmad, og vi skal bare have rugbrød. I magter ikke lige det store. I må virkelig undskylde, hvis den her video har været utrolig kedelig. Jeg har bare ikke så meget motivation, og jeg er syg, men jeg bliver nødt til at lave en video til jer, også fordi at med det tøj blev sponsoreret, det skal snart op. Så vi kommer i hyggetøjet, yay! Filmer du? Ja. Jo, jeg filmer. Nå, men nu skal vi til at lave noget aftensmad. Vi skal bruge panden, så skal vi bruge 2 æg. Så skal vi bruge noget kylling fra i går. Og så skal vi også bruge rugbrød. Putte noget kokosolie på. Sådan der. Tænder for bordresteren. Vi skal have skåret en avocado over. Og på den måde man gør det, det er at man skærer den hele vejen over sådan her. Så drejer man. Og så skal vi egentlig bare have flækket det her ud med en gaffel. Ej, det var stort. Jeg ved ikke, om jeg skal tage en hel hand. Jeg ved ikke, jeg kan spise. Vi tager det hele, fordi så tvinger vi os selv til at få det ned. Prøv lige at se. Ej! Fly, Patty! I mikroovnen, og der sender vi den til 2 minutter. Being fluffy unicorns dancing on rainbows. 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 Being fluffy unicorns. Så vores avocados. Og vi skal lige have de her klamme kerner ud. Dem gider vi ikke have. Vi tager en gaffel. Så tager vi vores søde avocadomus. Så tager vi den ud på vores brød og hakker den ud. Eller masker den. Smasher. Hvad hedder det? Splatter den ud. Og så noget citron. Okay, der kommer meget på. Og noget salt. Jeg putter cayennepeber på. Så tager vi et æg om på. Liggers. Så tager vi det andet æg. Og lægger vi siden af. Mums. Og så skal vi have vores chicken ud af ovnen. Out. Ah, sådan der. Så her har jeg min mad, og nu vil jeg bare spise aftensmad, fordi
det vil jeg. Ja. Jeg har lige lavet mig en lille aftensnack, som er en smoothie og med noget mørk chokolade og nogle mandler. Jeg har puttet lidt for meget af det der i, så det er blevet sådan mega sødt, som i meget, meget, meget sødt. Nu vil jeg spise det, og så vil jeg nok gå i seng. Jeg sad lige og kiggede tilbage på mine gamle videoer, og som er week vlog unboxing den her. I kan finde den langt tilbage på min kanal. Så ser jeg et klip, hvor jeg prøver nogle bukser, og jeg har de tyndeste ben. Jeg kan ikke fatte, hvordan jeg dengang synes jeg var fed. I kan lige få lov til at se det. Jeg synes virkelig, at det er utroligt, hvad den sygdom gør ved en. Jeg kan ikke fatte, hvordan jeg dengang synes jeg var fed. Fordi jeg var virkelig tynd, altså. Og der havde jeg endda taget på. Så jeg havde været tyndere der. Jeg synes bare, at det kan være hårdt at se tilbage på sådan noget der, fordi det der, det er... Hvor lang tid siden er det? Det er lidt over år siden, og jeg kan ikke fatte, at altså, der er sket så meget siden der. Jeg har klaret mig så mega godt, og jeg har taget på, og jeg har startet ny skole, og jeg har fået en masse nye venner, og jeg er begyndt på det her bodybuilding. Og nu jeg sådan skal acceptere at blive stor. Og dengang der var jeg bare så tynd. Og jeg ville være tynd. Og jeg kan ikke fatte det. Jeg kan virkelig ikke fatte det. Jeg kan ikke fatte hvor langt ned jeg har været. Jeg kan ikke have det at jeg stod der og kiggede på mig selv. Og synes jeg var fed. I den der video der synes jeg bare hele tiden jeg er fed. Når jeg får nyt tøj hjem i den der video, så synes jeg, at jeg ser fed i de bukser, jeg får på. Og jeg er bare ikke fed. Hvad så med de mennesker, der er lidt overvægtige den dag i dag? De må sgu da føle sig endnu mere fed. Og undskyld til dem, der måske er så tynde som jeg er, uden at I måske kan gøre for det, eller I selv har anoreksi eller sådan noget. Jeg undskylder, hvis I finder det her krænkende, eller hvad det hedder. Men jeg synes bare virkelig, at det er utroligt, at man kan sige, at man er fed, når man er så tynd. Jeg synes bare, det er vildt, hvor tynd jeg har været. Og jeg har været tynd af det der, jeg kan næsten ikke huske, at jeg har været tynd. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg har set ud, fordi at dengang synes jeg, at jeg var fed. Så jeg kan slet ikke huske, at jeg har været tynd, fordi det har jeg aldrig set. Men jeg kan først se det nu. Det er det, der er mega mærkeligt, fordi at efter jeg har taget på, så kan jeg se det. Jeg kan se, at dengang var jeg tynd, men da jeg var tynd, der kunne jeg ikke se det. Det er først nu, at jeg kan se det. Så hvis der er nogen derude, der har anoreksi, nej, I kan ikke se i tynde. Det kan I ikke. Men når I har taget på, ligesom mig, og I har været sådan raske i noget tid, så kan I virkelig se tilbage på, hvor tynde I har været. Ja, det var bare lige en lille opdatering. Og jeg vil også slutte videoen af nu, fordi jeg går i seng. Jeg har redigeret på videoen, og det er derfor, jeg sidder og ser YouTube. Jeg håber egentlig lige, at I kunne forstå mit lille budskab her til sidst med, at altså, hvorfor være dernede? Altså, man er så tynd, og man er så indlukket, og man har så dårlige tanker hele tiden. Jeg kan simpelthen ikke fatte, at jeg har været der. Og jeg er så stolt af, at jeg på lidt over et år er kommet til, hvor jeg er nu. Der er nogen, der kæmper i flere år, og så er der nogen, der kæmper et år eller mindre. Jeg er bare stolt. Og I skal også være stolt af jer selv, og I skal nok selv komme her til, hvor jeg er. Jeg har det stadig svært, men det er overhovedet ikke slemt mere. Jeg håber egentlig, I kunne lide den her video. Og ellers ses vi i hvert fald bare snart igen. Husk, du er smuk, som du er. Hej hej.